Her er et par sokker, som nogle børn har givet til deres far på fars dag. Men i mange lande har fædre faktisk ikke brug for nye smarte sokker. Til gengæld har de brug for frø til at dyrke marken. Send en sms med en donation til Børnefonden til 1245, så en far kan få råd til at dyrke korn til sin familie. Og den anden sok, den bliver nok alligevel sur. Børnefonden.